Aarhus Kommune har specialklasser fordelt på byens folkeskoler. Klasserne dækker 0. til 10. klasse. Godmorgen, dreng. I en specialklasse er der 7 elever. Det er børn, der har brug for et mindre og mere overskueligt miljø. Det kan være børn med ADHD, autisme eller andre vanskeligheder. Det kan også være børn, der er dårligt begavet eller har en hørenedsættelse. Her er specialklassen et godt tilbud med 2 voksne i klassen, faste rutiner og individuelt tilrettelagt undervisning. Altså det er i dansk, den første time her, vi tager frilæsning eller ringbind hæfter. Godmorgen, drenge. Så er vi startet på en ny dag, og vi har gjort ligesom vi plejer. Vi har leget, nu har jeg en første stykke tid. Så har vi morgenrunde, som vi er i gang med nu. Bagefter, så skal vi lave både noget matematik og noget dansk, hvor vi laver nogle grupper, hvor I kommer til at være enten her eller inde ved siden af. Hver dag starter på samme måde med gennemgang af dagens skema, billeder, forklaringer og plads til spørgsmål. Det var rart at komme i skole igen, var det ikke det? Med nogle nye kammerater og sådan noget, møde nogle nye mennesker. Ofte samles klassen omkring et bord for morgenstunden. Her øver børnene sig i at få ordet på skift og lytte til hinanden. Nå, hold da op. Det er rigtig godt. Nå. I specialklasserne tilbydes alle folkeskolens fag. Du kunne prøve lige at læse den der side højt for mig, bare lige så stille. Ikke? Godt. Undervisningen er tilrettelagt efter børnenes individuelle niveau og behov. Ja, det er også fra en mor. Flot. Dian lukker sine øjne. Han håber, han stadig er for ung. Godt. Er du med på, hvad han er for ung til? Til at kæmpe drage. Super. Nogle børn i specialklasserne kan følge undervisning i enkelte fag i skolens almene klasser. Det aftales for hvert enkelt barn. En i H, det er stumt. J-U-L-I-T. Ja. Julet. Flot. I specialklasserne kan man have et fælles tema i et fag. Det kan være et tema som for eksempel sundhed. Børnene arbejder i mindre grupper på 2 og 3, eller de arbejder med egne opgaver. Så må I godt pakke sammen og komme med ind. Så skal vi videre til næste opgave. Godt. Skal vi spille om armtrækker? Ja. Jeg beskytter lige på dig. Nej! Rigtig godt, for I får udtalen. I specialklassen er der mulighed for at benytte hjælpemidler. Eksempelvis er der mange af børnene, der har glæde af at arbejde med høretelefoner på for at lukke lyde ude. Der bliver også anvendt særlige IT-programmer i undervisningen. Nu hjælper jeg dig med dem. Hvis vi tager den første, hvad står der her? Kuglepuder og skillevægge er også med til at hjælpe børnene til bedre at kunne bevare ro og koncentration. Jeg tror, du når at blive færdig med den her opgave i dag, Ayub. Lægger dem ned foran dig. Skal man så have flere, eller skal man trække nogen fra? Godt. Hvor mange skal vi trække fra? Godt, så trækker du 3 fra. Hvor mange er der så tilbage? Og hvilken farve er det? Ja, det var godt. Er de lidt svære på, vel? Ja, kan jeg godt se. Jeg tror, vi tager en anden farvestem for den gule der. Jeg tror, vi tager sådan en rød en. Når man går i specialklasse, er der mulighed for at få lagt pauser ind i skemaet efter barnets behov. Nogle børn skal have en lille pause efter 5-10 minutters arbejde. Andre kan arbejde længere tid, inden de har brug for en pause. Børnene får hjælp til at være sammen i frikvartererne. De øver sig i sociale spilleregler og laver aktiviteter, både alene og sammen med andre børn og voksne. I frikvartererne leger børnene i specialklassen også med de andre børn på skolen. Børnene i specialklasserne deltager i skolens fælles aktiviteter, så vidt det er muligt. Det gælder for eksempel skolefester, fælles temadage og det årlige motionsløb.